Velkommen til Gaia TV. Vi sender live her fra Kropscenter Åndmessen i Aarhus, CS Arena, CS Park. Og med mig nu har jeg Dorte Sværpil fra Sonehuset. Velkommen til. Tak skal du have. Hvad er det, du laver i Sonehuset? Jeg ved, du har en masse ting. Ja, jeg har en masse ting. Ja, men jeg åbnede Sonehuset i 2005. Ja. Og egentlig har altid haft den filosofi, der hedder sig, at man skulle finde årsagen til de ubalancer, som man går og har med at gøre, og man går ligesom og bliver bremset op i sit liv af de der ubalancer. Og det vil sige, at piskesmæld og chok, det viser sig faktisk, at hver tredje klient, der kommer ud til i Sonehuset, er født med piskesmæld. Og det er jo egentlig måske en ret hurtig fødsel, eller kejsersnit, eller at jordmoren lige har vredet ind lidt for hurtigt, eller aktiv i fødselshjem måske. En gang imellem kan man måske ikke se sig bortset fri for det. Men det tester jeg energetisk, så jeg arbejder simpelthen på cellerne og i nervesystemet og forløser helt ind i cellerne, i cellekernen, så man simpelthen får den stress væk helt der indenfra. Så man går simpelthen tilbage i sin tidslinje, og nu har jeg jo sådan lige før den her udsendelse lige snakket med Trine. Ja, du har lige lavet lidt med mig, med Trine her, hvor man kan sige, at Trine, hun er faktisk født med piskesmæld. Og hun var så åbenbart lige ved den tredje der klient, hvis du har kontaktet Sonehuset, ikke også? Men jeg tester fra 100 ned til 0, så hun er i 50 i ubalance. Og så begynder man ligesom at sige, jamen nu har jeg ligesom undersøgt og forsket det i 17 år nu med piskesmæld. Og det er egentlig vejen til stress. Altså hvis man vil blive klog på sig selv, så skal man blive testet for de her traumer, som man har i sit liv hele vejen ned, og chok. Fordi chok og traumer, altså piskesmæld, er ikke godt at have i kroppen. For så kan man faktisk ikke, som man siger, når man kommer til verden som et lille baby, nyfødt, så skulle man jo egentlig have sit genetisk potentiale fra mor og far med. Og det har man selvfølgelig også. Men man kommer som en rosenknop, og så skal man faktisk folde sig fuldstændig helt ud i sit liv. Altså det vil sige gå sin mission, kan man sige på en måde, ikke? Ja. Så det kunne være, at Trine, du sagde noget om, at jeg ikke havde nogen nu af de der piskesmæld, da du lige havde den. Du havde det dengang, at du blev født, ja, og du har det stadigvæk, fordi kroppen ligger bare låg på, og så du har den stadigvæk. Okay. Så det ville være godt at være nysgerrig på, at gå ned og blive testet energetisk, og det gør jeg simpelthen med et pendul, som jeg har arbejdet med i rigtig, rigtig mange år, som er før apparaterne. Så man kan sige, at hvis Trine hun kom og konsultation med mig, så kunne jeg hurtigt fortælle hende, om hun havde en blærebetændelse for eksempel med nogle bakterier, som hedder Klebsiella ammoniae-bakterier. Men det ville hun ikke kunne få at vide ved lægen, hvis hun gik direkte op efter besøget i Sonehuset. Så ville hun det først kunne konstateres 5 dage efter, at det faktisk var rigtigt. Så det er sådan et fantastisk arbejdsredskab at arbejde med pendul, og det har jeg gjort i rigtig mange år. Så min helkrops, altså de der, ikke helkropsbehandling, det har de hed engang, nu hedder de kropsind- og sjælsbehandlinger, jeg har i Sonehuset. Det er, at man kommer ind til 2 timers klarsyn og en afklaringssamtale. Og så får man simpelthen lavet sit livstræ, hvor man simpelthen får sat alle sine ubalancer på. Traumer og sorg, hvis man har mistet sin mor i tidlig alder, eller whatever. Alle former for traumer bliver simpelthen sat på i livstræet her. Og det her, det er fostertilværelsen. Og der er der rigtig mange, der får chok af sin mor. Så det er egentlig lige præcis derinde, det lille stressfrø for ubalancen skal forløses og er opstået. Det er faktisk i, hvis mor får et chok, så går det direkte over i baby. Og det kan man faktisk mærke, den ubalance, man oplever. Hvis Trine, hun havde, må jeg ikke lige teste Trine, men hvis vi lige siger, at Trine, hun havde et chok i 4. morgen, hendes mor havde været uheldig at falde, eller på en eller anden måde støde ind i et eller andet hårdt, eller gå ned ad en trap og tro, der er et ekstra trin. Det får man sådan en ryg og kan få chok af. Så sker der faktisk det, at mors grundfølelser, angst og frygt og sorg og vrede og mindreværdsfølelse og ikke god nok følelse og magtesløshedsfølelse går simpelthen ind i Trine og bliver derinde for tid og evigt simpelthen inkarneret på dine celler. Og det lille indre sårede barn, det bliver simpelthen født lige præcis der. Og så sker det faktisk det, at det har de samme grundfølelser. Det lille indre sårede barn, ikke noget med at være ikke god nok og på alle mulige måder ikke at kunne synes, at hvis man kom i nogle sammenhæng i ens liv, så bliver man stoppet op af den der med ikke at være god nok. Og vi hammer sig selv i hovedet over, at man ikke var god nok.
på alle mulige måder ligesom føle, at man trådte vande i sit liv og ikke kunne komme videre. Og det er mange gange det, der ligger til grund for, at man kan komme videre og udnytte sit genetiske potentiale fuldt ud, hvis det er, at man får alle de chok og piskesmæld og traumer forløst energetisk igennem tidslinjen. Og så det er det, jeg gør. Jeg er regressionsterapeut også, ja. Og blev en psykoterapeut sidste år, og kropsterapeut med kramsakralterapi, zoneterapi og healing med tesa-healing, som er øjeblikkelig healing. Så det er det, vi gør. Det er simpelthen at gå igennem tidslinjen og forløse, og så få det lille indre sort barn ind, som man simpelthen fortæller, at man bliver healet på den måde, man... Og det kan man egentlig gøre hver dag. Okay. Det er rigtig, rigtig godt, at du vil gøre det hver dag. Få hende ind og fortælle hende, at hun er fantastisk, og ligesom hun skal være, at du elsker hende rigtig meget. Så når du kan få smil op til ørerne, eller hun kan, og det er reelt dig. Ja, okay. Så dem, der kommer ud til mig, de har været igennem det etablerede system. De er klædt på virkelig meget med ubalancer, og de har når måske... Når du siger etableret system? Etableret system, det vil ja. Sige sundhedsvæsenet. Okay. Sygehusvæsenet, ja. Og mange undersøgelser har vist, at... Ja, de ligesom ikke rigtig har fået svar på de ting, som de går med. Altså, vi ved jo, at dagligt der er der 35.000 mennesker, som er syge med stress hver dag, ikke? Og 500.000 mennesker i Danmark føler sig udbrændt på jobbet, ikke? Ja. Så der er rigtig mange, der trænger til at få mere glæde i deres liv. Og det er altså, hvis man kan være nysgerrig på sig selv og tænke, at der må være noget, der ligesom er før det her, før liv måske, eller... Er jeg i det hele taget enig i, hvad jeg skal i det her liv? Så jeg er jo regressionsterapeut, så jeg får folk simpelthen tilbage og helt op til sjælskontrakten og finder ud af, at det egentlig er dødsangst og angst, der står for, at man kan komme ned og leve det her liv fuldt ud mange gange. Ja. Eller hvis man ikke er ønsket som den person, man er. Det hele er simpelthen med i ens... vi er simpelthen... arkiveret, kan man sige, i kroppens bibliotek. Og det er egentlig det, jeg får lov til at gå ind i dit bøger, det her barnets bog, kan man sige på en måde, ikke også? Fra hele dit liv, altså fra 0 år og også før, hele vejen op. Så det jeg gør. Og så går vi tilbage i regression og får det forløst. Ja. Sådan der. Ja. Ja. Og hvor holder du til henne? Jeg holder til i Rigskov på Nordre Strandvej 170, zonehuset, som jeg har, som nu kalder sundheds- og behandlingshuset. Og for krops- og psykoterapi, og har været der siden 2005. Mm. Så det er det, jeg laver hver dag. Jeg fjernbehandler også. Okay. Så jeg har en del unge forældre, som kommer ud og får deres børn op eller genoprettet efter fødslen. Fordi det er der nervesystem, der bare er fuldstændig kaos. Og det... Det er, siger jeg gerne, 3 gange, og så kan de benytte sig af fjernbehandling for eftertiden. Og så er det nogle gange. Jeg havde en her i forgårs, der ringede 22:30. Jeg kan ikke få mit barn til at sove. Og så må jeg jo lige gå ind og se, hun kastede op. Og jamen, så havde hun lige E. coli-bakterier. Så jeg arbejder rigtig meget med bakterier også, og få det hele med det samme med fjernbehandling. Og så var hun ellers klar til at sove resten af aftenen. Så var hun glad. Ja, så var hun glad. Ja. Og forældrene. Ja. Ikke mindst. Laver du nogle former for workshops eller foredrag? Eller? Ja, jeg har faktisk sat et kursus op nu her med pendulering. Ja. Som der er nogen, der er interesseret i, når de ligesom har været igennem og kan se, hvad det har gjort ved deres traumer, og de er blevet afstresset, og de ligesom føler, at nu kan de bare klare livet på en helt anden måde. Altså, de er i livet på en helt anden måde, når de får alle de her traumer væk. Så det er ligesom, at de bliver tredimensionelle i deres tankegang, i stedet for periskopagtigt. Så de kan ligesom tage livet ind på en helt anden måde, og dimensionerne. Ja. De lukker op for det åndelige på en eller anden måde. Så de vil gerne lære at pendulere, fordi det er hjælp til selvhjælp, kan man sige. Ikke også, når man ligesom er her blevet rettet op. Så det har jeg haft med her på messen. Ja. Og jeg er blevet rigtig, rigtig meget glad for at arbejde med Sinsinus produkter, ja. Som er balanceolie. Og det viser sig, at det er rigtig, rigtig vigtigt. Det ved vi jo godt alle sammen, helt fra barns ben af, at vi har fået levertrande og alt muligt andet, og vi har ikke brug for at fordrage det. Men her kan vi simpelthen få det med appelsinsaft og citronsaft.
Okay, så vi simpelthen kan lide det. Ja, og så kommer vi simpelthen i balance. Ja, okay. Fordi WHO siger, at vi skal være 3-1. Og jeg var faktisk 10-1. Og nu er jeg kommet ned på 1-4. Så er det bare power. Så det skal alle simpelthen indtage det der, hvis jeg skulle bestemme fiskeolie. Og vi skal gøre det bedste for os selv, altså. Vi skal have det bedste, og cincinnusolie er faktisk det bedste, som jeg nogensinde har løbet over, kan man sige. Så derfor er jeg blevet så glad for at arbejde med det. Og det får alle mine klienter. Okay. Hvor lang tid tager en behandling hos dig? Man kommer ind 2 timer til klarsyns test samtale, afklaringssamtale. Og efter det, så kan man vælge at gå hjem. Og det, hvis man kommer fra Skagen, så er jeg lidt, så tænker jeg, så må vi ligesom have en dobbelt behandling. Men altså, ellers er det rigtig godt at gå lige hjem et par dage. Fordi at det er jo en behandling. Det går jo videre, fordi det handler også om, at den behandling den er så dyb, så man også, jeg arbejder lidt med kroppen og får bindevævsringene rettet op igennem hele kroppen, så man ligesom, og vi snakker også om tilgivelse, fordi hvis man ligesom får tilgivet nogle af de traumer eller de der ting, man har, for eksempel, hvis man er blevet ked af et eller andet, så sætter man sådan en usynlig fiskekrog i den anden person. Det kan jo være mobning, det kan være alle former for tilsidesættelse, også i ens søskendeflok. At man føler sig tilsidesat, og at man ikke har følt sig, det var ikke retfærdigt, det der blev bestemt af forældrene for eksempel. Så kan man få en fiskekrog i sin far eller sin mor energetisk. Og så sender man egentlig alle ens energi, det går simpelthen til de fiskekroge. Og i tidens morgen er det faktisk et indiansk ordsprog, der siger, at den har gjort en ked af det, placerer man simpelthen sådan en usynlig energifiskekrog i. Jeg har noget på dig. Men så bliver man egentlig selv tappet for den. Og så for at få fri den fiskekrog, for at få det, så skal man egentlig tilgive vedkommende. Og det gør vi så med ærkeengel Michael, som går ind og hjælper med at få frigjort den. Og det ændrer altså folk ansigtsudtryk og det hele efter første behandling at få tilgivet for sin egen skyld og få sin energi tilbage igen. Det er første behandling, det er 2 timer. Så kommer vedkommende så, eller klienten tilbage igen efter et par dage, når det passer ind i kalenderen. Og så går vi på Brixen, altså rent usagt. Jeg går også i essenstilstand, jeg guider simpelthen i essenstilstand og får forbindelse til jordens kerne og til det øverste fantastiske univers, så energierne flyder i kroppen. Og så er man ligesom, så sætter man ligesom sit bevidste sind på parkeringspladsen lige sådan en time, og så går man tilbage i underbevidstheden. Og på den måde, man går tilbage, det er egentlig bare stille og roligt, at jeg arbejder og sidder bagved, og de vibrerer en lille smule, fordi nerverne er, det er der, jeg forløser alle de traumer og alle det angst og frygt og vrede, som man har ophobet. Og så går man tilbage og tilbage til 0 år, og så tager længere tilbage. Og hvis det er sådan, at man ikke er enig i, at man faktisk skal ned til det her liv og have et godt liv, hvis man er meget bange, når man står deroppe i sjælskontrakten, så går jeg simpelthen derop og finder de ressourcer, som den skal have med ned, den person. Og frigør simpelthen tidligere liv og tilgiver os. Ja. Ja. Og så kommer vi ned i første graviditetsmåned, stille og roligt. Og er det anden behandling? Ja, det er anden behandling. Det er simpelthen regressionen. Så vi simpelthen kommer tilbage og ligesom følger hele perioden ned, hele vejen ned her igennem. Ja. Også de chok, som mor har givet en. Eventuelt. Så går vi fødslen, og fødslen er rigtig, rigtig voldsom. Kan vi det meget? Jeg vil sige, at alle fødsler er tjenlige til at blive genoprettet i nervesystemet, sådan at man kan udvide det, man har med af genetisk potentiale. Og det er også meget angst og frygt. Der er nogen, der har navlestrengen omkring halsen på vej ud. Det giver traume for livet, hvis ikke man får det forløst. Så vi forløser alt, hvad der står og banker på vej ud. Og så selvfølgelig, hvis det er, du... Trine er jo født med piskepels, så hvis hun var på Brixen, så blev hun jo lige forløst med det også. Og man bliver altid født med et chok. Og så tager vi simpelthen og tager hver år hele vejen ned igennem. Og det er meget vigtigt at få det indre barn, det indre sort barn, helt med op hele vejen op igennem din tidslinje. Og få taget hende ind til dig. Fortalt, du elsker hende rigtig meget. Du er fantastisk og lige som du skal være.
Det er sådan set det, der er. Ja. Fordi så, er man simpelthen, så går man ud i livet og åbner mere og mere op. Det arbejder i kroppen op til 4 dage efter hver behandling. Og jeg har meget tæt kontakt med mine klienter. Jeg vil meget gerne høre, hvis der er det mindste, så ringer de til mig eller sms'er til mig. Men ellers så kan det være gå der, så kan det gå 14 dage, til man så kunne tænke sig næste gang. 8 dage måske, 14 dage. Så er der altid lidt et eller andet, der popper op, fordi kroppen ligger låg på alle vores ting. Men ikke sådan decideret traumer. Det er mest det lille indre sort barn, der lige popper op og siger, se mig, hør mig, jeg skal også lige... Der var lige der var lige et år der, hvor jeg lige var lidt ked af det. Og så tager vi hende med ind også og går tilbage i den, til den alder, hvor der er, hvor der er mulighed. Ja. Men det er fantastisk at arbejde energetisk og arbejde med kundu på den måde. Super. Ja. Spændende. Ja, det er meget spændende. Mm. Ja. Så jo, det er så sådan, hvad vi laver, fordi at... og det udvider sig jo bare mere og mere. Altså, ja. Jeg har jo... test af jordstråler i huse, og det er altså også en del af mine behandlinger, at man altid tester jordstrålepåvirkning på jobbet. Eller ikke på jobbet, men ja, måske er det på jobbet, hvor du er udsat, eller derhjemme i din bopæl. Og det er vigtigt. Man må ikke være jordstråler. Kun naturlige jordstråler ude i naturen, men ikke derhjemme, hvor der er elektronik. Der er mange, der er ved at blive meget sensitive for PC'er og elektronik og alt sådan nogle ting der. Samtidig med det. Ja. Så det får vi simpelthen lige men testet. Alt det kan man jo se inde på din hjemmeside. Ja, det kan man. Ja. Det kan man. Så. Renser huse og... Ja, okay. Ja. Ja. Jamen, og sjæle, som ikke skal være der. De skal væk. De skal op mod lyset, ikke også? Jo. Ja. Jamen, jeg vil sige tusind tak, fordi for du havde mulighed for at komme. Ja, tak. Det var da hyggeligt. Det var godt. Vil du gøre dig mere synlig som behandler, eller har du et produkt, som verden skal kende til? Så har du nu muligheden for at markedsføre dig på Danmarks førende spirituelle online tv-station inden for sundhed og naturlige behandlingsmetoder. Derfor tilbyder Gaia TV dig nu muligheden for at købe et intro-abonnement for nye kunder til 995, hvor du får en 12-måneders markedsføringsperiode via Gaia TV's hjemmeside. Du kan se meget mere på gaiatv.dk.